Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Kære brødre og søstre i Kristus. Som I vil, at mennesker skal gøre mod jer, sådan skal også I gøre imod dem. Sådan står der i et parallelt stykke til det, vi har læst i dag hos Lukas. Og det er den gyldne regel. Måske kunne nogen tænke sig, at vi ville være glade, hvis Jesus nøjedes med at sige det, for det kan vi uden videre forholde os til. Det er den skinbarlige fornuft, ikke sandt? Vi skal opføre os ordentligt, ligesom vi forventer, eller håber, at andre opfører sig ordentligt over for os. Men der kommer mere, og det gør os usikre. Og det gør det med rette. Den gyldne regel om gensidig venlighed og tolerance, det er ikke noget kristent patent. Den kunne vi lære så mange steder. Men Kristus, han siger til os, at vi må studere vores motiver nøje, for at kunne afgøre, hvordan det egentlig står til med os. Elsker vi alene dem, der elsker os, så adskiller vi os ikke fra syndere, som gør det samme, siger han. Og gør vi godt imod dem, der er gode imod os? Ja, det gør synderne med. Ikke at der selvfølgelig er noget i vejen med at elske dem, der elsker os. Vi skal ikke have dårlig samvittighed over at elske vores koner og mænd og børn og familie. Meningen er ikke, at vi skal kaste vrag på den kærlighed, som falder os let, hvis vi er så heldige. Hvis vi er så heldige at leve med sådan en kærlighed, ja, så er det jo uendeligt meget bedre, end hvis vi blot lukker os om os selv i isolation og kulde. Det er vilkår, som vi deler med alle mennesker, kristne som ikke kristne, og vi gør det så godt vi kan. Og det er ikke forkasteligt, tværtimod. Men det vi kan, det er mangelfuldt. Og Gud har noget andet og noget bedre for øje med os. Elsk jeres fjender. Sådan siger Jesus til alle, der hører ham. Men det kan vi jo netop ikke. Det ligger, hvis vi overhovedet besidder et græn af ærlighed helt uden for vores formåen. Og så lige forekommer ordene også, lad os blot indrømme det, rent ud sagt, urimelige og uretfærdige. Elsk jeres fjender. Hør nu lige her, hvordan i alverden bærer jeg mig ad med det. Og vi har ret. Vi har ret, sådan da. Det er virkelig umuligt. Men det, som er umuligt for mennesker, det er muligt for Gud. Og Gud, han ønsker at forvandle os. Forvandle os til noget helt andet, end det vi nu er. Han ønsker, at hans eget billede skal blive klart i vores hjerte. Han ønsker, at vi skal vokse til lighed med Kristus. Elsk jeres fjender. Det er et krav jo, som er tæt knyttet til budet, som vi har hørt, at du skal elske din næste som dig selv. For hvordan er det lige, lad os spørge igen med ærlighed, hvordan er det lige, at vi elsker os selv? Er det som elskværdige? Næppe. Sådan ser vi kun de allermest forblændede sig selv som elskværdige. Hvad betyder det da? Hvad betyder det at elske sig selv? Ja, det betyder, at vi tror. Nemlig, at vi tror, at vi er skabt i Guds billede. At vi tror, at Gud har skænket os syndere, som vi er, en skjult herlighed og skønhed, som skal komme for dagen. Og det betyder, at vi af hjertet længes inderligt efter at komme fri af alt det, som fjerner os fra Gud, som blokerer os vejen til Guds rige. Og den kærlighed, det ønske, det nærer vi ikke blot for os selv. Det skylder vi hvert menneske, både dem, der er let at omgås og holde af, og dem, som ikke er det. Det er ikke en kærlighed,
som altid er knyttet sammen med umiddelbare mildhed og eftergivenhed og snakken efter munden. For hvis vi omfatter nogen med kærlighed, og ønsker vi af hjertet at gøre godt mod nogen, ja, så har vi ikke noget bedre at tilbyde dem, end at vise dem vej til Guds kirke. Og det er ikke altid så let. I går, i Hukong, og fejrede vi den hellige Siloan fra Athos, som er lagt frem i ikon på pulten her under ærkeengel og Mikael. Den hellige Siloan, som jeg også sagde det i går, der var en enkelt eller to af jer, der ikke var til stede, så jeg siger det igen. Den hellige Siloan er en vigtig hellig, ikke blot for os her i menigheden, men for, jeg tør sige, den ortodokse kirkes vækst, ikke mindst i Vesteuropa. Og det lyder jo mærkeligt, ikke sandt, denne russiske munk, som levede hele sit voksne liv på Athosbjerget, altså isoleret fra denne verden, så at sige, at han skulle have haft og fortsat have en sådan betydning for det ortodokse liv her hos os. Men ikke desto mindre er det sandt. Det er sandt, og det synlige tegn, eller et af de synlige tegn på det, det er jo den hellige Sofroni fra Essex, som vi har på væggen her som ikon, den hellige Sofroni fra Essex, som var den hellige Siloans elev og disciple, men som grundlagde klostre her i Vesteuropa, grundlagde klostre. Først havde han planer om, at det skulle foregå i Frankrig, men siden af forskellige praktiske årsager, så blev det sådan, at det var i England, den hellige Sofroni grundlagde sit kloster, den hellige Johannes Døberens kloster, det ligger i Essex, og er et sted, hvor, skal vi sige, ringene breder sig i vandet, de åndelige ringe fra den hellige Siloans liv og bøn og tanker, breder sig som ringe i vand, og har bredt sig blandt andet til endnu et kloster, som jeg gerne vil nævne, som har og har haft igennem alle årene stor betydning, både for vores menighed og også for mig selv personligt. Det er den hellige Siloans kloster i Frankrig, i Bretagne, i Frankrig. Så også der videreføres altså arven, den åndelige arv fra den hellige Siloan, som vi mindede, som vi i Hukong og fejrede i går. Og jeg læste op en smule fra, hvad den hellige Siloan siger eller skriver. Mit indtryk er, at han ikke skrev så meget, men sagde en hel del, og andre skrev det ned for ham. Hvad den hellige Siloan siger om bønden. For bønden, ja, det er jo netop det, der skal lede os og føre os og hjælpe os til den kærlighed, som vi har hørt om i dagens læsning. Kærligheden til Gud, kærligheden til næsten, som vi har så svært ved. Nellie Siloan, han skriver om bønnen blandt andet sådan her. Alle mennesker i denne verden har en opgave, hvad enten det er som konge, eller patriark, som kok, eller smed, eller lærer. Men Herren, hvis kærlighed rækker ud til hver en af os, skænker større belønning til det menneske, hvis kærlighed til Gud er større. Herren gav os det bud at elske Gud af hele vores hjerte, af alle vores tanker og hele vores sjæl. Men hvordan kan vi elske uden bøn? Derfor må et menneskes hjerte altid være frit til at bede. Når vi elsker en anden, så holder vi af at tænke på det menneske, tale om ham eller hende, være sammen med vedkommende. Men sjælen elsker Herren,
som fader og skaber, og står foran ham med ærefrygt og med kærlighed. Ærefrygt, fordi han er Herren. Kærlighed, fordi sjælen kender ham som sin fader. Han er helt og fuldt barmhjertighed, og hans nåde er mere livlig end noget som helst andet. Erfaringen har vist mig, at Guds nåde gør bønden let. Herren elsker os, og i sin nåde tilstår han os at kunne samtale med ham i bøn, at kunne angre og frembære ham taksigelse. Jeg er ude af stand til at beskrive, hvor stor Herrens kærlighed til os er. Den kærlighed erfarer vi ved Helligånden. Og når sjælen er i bøn, lærer den Helligånden at kende. Der er dem, der siger, at bøn bedrager. Men det er ikke sandt. Et menneske bedrages ved at lytte til sit eget selv, ikke ved bøn. Alle de hellige levede i bøn, og de kalder andre til bøn. Bøn er den bedste beskæftigelse for sjælen. Bøn er vejen til Gud. Ved bønnen opnår vi ydmyghed, tålmodighed og alle gode gaver. Det menneske, der taler imod bønnen, har aldrig smagt Herrens godhed eller hvor højt han elsker os. Intet ondt kommer nogensinde fra Gud. Alle de hellige bad uden ophør. De udfyldte hvert øjeblik med bøn. Når sjælen mister sin ydmyghed, mister den samtidig nåden og kærligheden til Gud, og den brændende bønds ild slukkes. Men når sjælen stiller sin lidenskab og bliver ydmyg, da skænker Herren den atter sin nåde, og så beder den for sine fjender og for sig selv. Og da græder sjælen bitre tårer for hele verden. Sådan siger den hellige Silouan, vor fader. Lad os da, brødre og søstre, lad os da bede til vor Herre og Gud, at vi må vokse i Kristi kærlighed. Lad os med alvor og med inderlighed tage del i Guds kirkes liv, i kirkens bønner og højtider, dens faster, dens fester og mysterier. Og lad os lede dem, vi elsker og ønsker at vise kærlighed. Lad os lede dem hen der, hvor hvert menneske i Kristus forvandles. Forvandles til den højeste børn, hvor vi forvandles, så vi af hjertet bliver barmhjertige, som Gud selv er barmhjertig. Ham vær lov og pris til evig tid. Amen.